Hej alle sammen. Så er jeg tilbage. Det er lang tid siden. Der er sket meget. Jeg har hørt, I blev færdige på fredag. Så er det endelig jeres tur til den bedste skoledag. Karameldagen. Tillykke. Hvor er I seje. Jeg fik en besked fra Jonas, og det er jeg glad for. Jeg kan desværre ikke komme ud og sige hej, men jeg prøver at ringe i morgen eller fredag og se, om det fungerer. Ja, og det håber jeg, det gør. På en eller anden måde, enten gennem Teams eller gennem et eller andet. Så kan jeg, hvis det lykkes, sige tillykke til jer live. Men ellers så tænker jeg da også, at I skulle have en lille sidste video. Og det kunne være sådan en med for eksempel lektier til livet. Ikke? Fordi nu bliver det jo alvor. Nu har I jo ikke på Ålholm skole mere, hvor I rigtig har haft jeres gode, trygge rammer med nogle gode lærere og alt det der. Nu skal I ligesom ud, og jeg håber, I har valgt nogle gode steder at komme hen. Hvad I nu end har fundet på. Og så håber jeg, at I er klar til eksamerne. Jeg regner ikke med, at I sådan, har taget nogle af dem endnu. Men de kommer, og der skal I bare fyre den fuldstændig af. Og selvfølgelig husk alt det, som I har lært af mig. Eller ikke har lært. Og så kan I klage til Mette Frederiksen, hvis det går lidt dårligt. Men det er jo bare sjov og ballade, og I skal bare gøre det så godt I kan til eksamenerne. Nu skal jeg ikke sidde her og prøve at blive den. Det er jo ikke meningen, det skal blive sådan en helt vildt stor prædikevideo, selvom jeg egentlig gerne vil lave det. Ja, hvad var det jeg ville sige? Jeg ville gerne lave sådan en sjov en, hvor vi havde programmet, ligesom I ved, de gode gamle coronavideoer. Men jeg har ikke lige sådan en der ting. Så vi leger bare, at her er der dagens program. Og dagens program er nogle gode minder fra vores tid sammen. Top minder. Og så måske lektier til livet. Sådan nogle ting I skal huske på, som jeres gamle lærer håber I vil huske på i livet. Nemlig den vigtigste skole af dem alle. Livets skole. Og derfor kunne jeg starte med nogle af topminderne, som jeg husker fra vores tid. Og der kommer jeg selvfølgelig først tanke om det diss track, I lavede til mig i 4. klasse, der handlede om, hvor nederen jeg var, og hvordan at jeg gav jer alt for mange lektier, og blev alt for sur, og et eller andet med Juventus var et lortehold, og alt sådan noget pjat. Det var sjovt. Så kan jeg huske den gang, hvor at, det kan I garanteret også huske, det er måske ikke et top hit, men det var i hvert fald en ret vild oplevelse dengang, hvor vi helt i starten skulle løbe rundt om hvad fanden den hedder? Damhusøen. Og så skete der lige nogle ting, og så kom der lige en ret fuld mand med en kniv, og så var der fuldstændig kaos. Den var ikke så god. Men den husker jeg tydeligt, og I klarede det godt. Der var kun ret mange, der var i virkelig chok. Og det var godt, at vi fik snakket godt om det, og fik lært, at nogle mennesker har det jo rigtig skidt. Så gør de jo sådan nogle lidt skøre ting, som er rendt rundt med kniv og løbe på vejene og sådan noget. Ja, det var også et minde. Hvad var det også, jeg tænkte på?
så synes jeg også, at et minde var skolehaverne. Kan I huske det? Ja, det var også skægt. Det var skægt. Der var I rigtig gode til ikke at luge. I var også rigtig gode ellers. Det var faktisk en fed tid derude, og det var rart at lave noget andet. Coronatiden var jo... Coronatiden var jo lidt... Coronatiden var jo ikke sjov, men den var også... man lærte også noget, ikke? Om at vaske hænder, og at man ikke skal tro på alt, hvad man hører, og sådan noget, ikke? Det var også et highlight. Jeg synes også, at vi havde nogle gode tider ude i Valby, der hvor vi skulle ud og have idræt. Derude i den der hal, jeg ikke husker, hvad hedder nu. Men det var også... og så var der mange andre highlights. Jeg kan huske for eksempel, at jeg lavede ret fedt Rabona-mål foran hele skolen til der. Det kan I jo også godt huske. Det var sindssygt. Altså, come on. Så havde vi også teateret. Det var også rigtig fedt. Der var I faktisk virkelig klasse. Det må jeg sige. Det var et highlight. Der græd jeg lidt indeni. Og det var virkelig cool. Ja. Og det var virkelig også flot lavet af jer. Der var også lidt kaos der. Med det blev i sidste øjeblik. Og jeg ved ikke hvad. Alt sådan noget. Så var der også nogle andre ting, jeg skulle nævne, men som jeg nok ikke kan huske. Vi havde nogle gode tider. Jeg kan huske, vi læste Oliver Twist. Ja. I 4. og 5. klasse. Det tog lang tid. Der er nogle af jer, der har læst ret meget. Og der er også nogle af jer, der ikke læste en dyt. Men nu skal I jo op til engelsk eksamen, så ja. Man ligger, som man har ret, tror jeg, man siger. Jeg håber, I har haft nogle gode lærer lige siden. Så, og så kan jeg måske også huske, at jeg kopierede meget. Jeg lavede mange kopiakterer. Ja, det var fedt. Det var måske ikke det bedste i hele verden, men det var ret fedt. Og så lavede vi lavede mange sjove ting. Men ja, og alt muligt andet kunne jeg nok nævne. Jeg kunne snakke lang tid. Jeg ved heller ikke helt om jeg snakker for meget. Om jeg overhovedet gider at høre det her. I er jo vant til hurtige videoer på TikTok til 10 sekunder. 15 sekunder, det er lang tid. Det er cringe. Det gider jeg ikke se på mere. Videre. Og der kan jo godt være, at vi kan lave en god overgang over til livets lektier. Gode råd fra jeres gamle dansklærer, Esben Olsen. Tag det stille og roligt. Det er vigtigt. Tingene går stærkt. Medierne. Alle mulige ting på jeres telefon fortæller jer 1000 ting. Tag det roligt med alle de ting. Og prøv så godt I kan. Ikke at bruge for meget tid. Og vær mere ude i den virkelige verden. Det er altså det, der tæller. Ikke? Vær sammen med vennerne. Vær udenfor. Ikke? Og nu snakker jeg specielt til nogle af jer. Sidder meget lidt indenfor. Som godt kunne bruge at komme ud og nyde det gode vejr. For eksempel i dag. Og ikke sidde og spille Fortnite, som I garanteret stadig gør. Selvom I jo er for store til det. Og så håber jeg også, hvad var det jeg også vil sige, tro på jer selv. Tro altid på jer selv. Ikke? Hvis I møder nogle kriser, eller hvis I møder nogle ting i livet, som gør, at I bliver frustreret, og ikke er så nemme, og ikke er så hårde, så husk på, at man lærer alting. Man lærer også rigtig meget af at møde noget modstand. Så lad være med at, eller prøv at holde humøret op, og hold optimismen op.
det er simpelthen noget af det allervigtigste. Ikke? Nu er det jo ikke nogen hemmelighed, at jeg jo også forsvandt lidt lige pludselig ude på Ungdoms skole. Og det var jeg jo også ked af, at jeg aldrig fik sagt ordentligt farvel. Det har jeg faktisk gerne ville sige til jer længe. Men historien er jo bare, at jeres gamle lærer lige pludselig fik det ikke så skide godt, og havde det ikke så godt, og faktisk var nødt til at tage en pause fra at være lærer, sådan lidt lige pludselig. Så det var derfor, at jeg faktisk stoppede, og aldrig fik sagt farvel rigtigt, og det har jeg faktisk været ked af, så det må I faktisk undskylde. Men det er lige meget, fordi at jeg tog en lille pause, og nu er jeg tilbage igen. Nu er jeg nemlig lærer ude på Amager. Ja, og jeg ved I hvad? Ude på Amager i en 5. klasse. Og ved I hvad? De er ligesom jer. De lever, og de snakker også meget. Og de bliver også meget uvenner. Og så videre, så videre. Det er sgu lidt det samme. Men det er dejligt at være lærer igen. Og ja, det var det om... Og så håber jeg også, at en ting, jeg vil sige til jer, var, at jeg håber, at I også lærer at rydde op. Ikke? Rydde op på jeres værelse, og husk at lære at vaske op. Seriøst. Det er det vigtigste. Noget af det vigtigste, man ikke lærer i skolen, det er at holde styr på ens lort derhjemme. Og lære at vaske tøj, og lære at vaske op. Der er ikke noget som at bo med nogen, og nu taler jeg erfaring, der ikke kan finde ud af at vaske en tallerken op eller noget. Altså, jeg lover jer, lær det. Øv jer. Det kræver øvelse. Mange års intens træning. Så skal I nok få det til at køre derhjemme. Ikke? Måske vi skal lige lave de her sidste gode råd. Ikke? Det er sindssygt vigtigt, ellers så klarer de sig aldrig. Og så vil jeg også sige til jer, at prøv at finde den rigtige uddannelse til jer, som passer jer fuldstændig. Ikke? Lad være, hvis det ikke passer jer, hvis I ikke har det godt. Ud, tag en pause, arbejde lidt, rejs lidt, se verdenen, og så kom tilbage og find en rigtig uddannelse. Det er hvad jeg har gjort, og se lige mig. Se lige, hvor godt det går for mig. Det vil jeg anbefale jer sindssygt meget, at led efter de rigtige ting. Men en ting, der er rigtig vigtigt, er, husk, Danmark er et land, hvor uddannelse er gratis. Tag en uddannelse. Tag den. Det kan godt være, at I gerne vil være rapstjerner, og I gerne vil leve af jeres fede kunst og sådan noget. Det skal I også gøre, men ved siden af, tag en uddannelse. Altid læs. Altid læs. Aldrig stop. Måske stop, hvis I er lidt trætte. Men ellers så bliv ved. Og ved I hvad? Jo, også støvsug. Tag sammen nu støvsug af min nabo lige, så nu kan jeg huske. Støvsug. Altså, jeg lover jer. Dem, der ikke kan finde ud af støvsug, de klarer den aldrig. Tag sammen. Lær det. Så var der måske ikke så meget mere. En kæmpe stor tillykke til jer, og jeg håber at se jer. Jeg håber at I kan skrive til mig på en eller anden måde, hvis I har brug for et eller andet godt råd, så kan jeg svare efter et par måneder eller sådan noget. Og så ellers så håber jeg simpelthen bare, at det kommer til at gå så godt for jer alle sammen, og det ved jeg det gør. Og ja, I for sig alle sammen, og I må hilse dem, jeg kender. Og så held og lykke fremover. Held og lykke med livet. Hold modet op. Ikke? Selvom tingene i verdenen og alting, så altid tro på jer selv. Tro på, at I er for sig, og I er for gode, og I skal nok klare den. Ikke? Så ha' det godt. Ses måske på fredag, eller